Jeg har måttet famle frem for at finde det, jeg hører til. Prøver at finde vejen hjem til land, hvor man synger højt, hvis man vil. Overset og står i skyggen, hvor skal jeg gå hen? Måske er det denne side af havet, hvor jeg ender, og ved min side står familie og venner. Det er nok løsningen. Kan jeg finde et korn i sandet, lave noget i vandet at vise frem? Jeg stiger ned på mig selv i vandet, med kærlighed til landet og til dem, der lever der, jeg kalder hjem. Yeah!